Står du og skal holde en fest eller en kom sammen? Jeg holder min egen her. Jeg er til bobler. Jeg ved ikke, hvad du er til. Det bestemmer du selvfølgelig. Det kan være en konfirmation, det kan være et bryllup, barnedåb, rund fødselsdag, familiefest. Så står du og tænker, hvad for en vin skal jeg have? Hvor meget skal jeg have? Hvad koster det? Kig ind hos Supervin, så hjælper vi dig med det hele. Problemet med at holde sådan en fest der, man ved aldrig, hvilken vin passer til maden. Det ved vi. Vi har så gang en kok i huset, som også kan komme med god råd. Derudover så har vi rigtig mange af vores erfaring i at sammensætte, når vi har vinsmagninger, mad og vin. Det kan vi. Hånden på hjertet, det er noget vi kan. Og det behøver ikke være dyrt, bare fordi det er Jyllands største vinbutik, du handler hos. Vi starter ved 40 kroner, eller 39,95, så bestemmer du egentlig selv, hvor du vil ende henne i prisleje. Og det helt gode ved det er, du kan smage på vinen først, og du kan levere det retur, du ikke fik drukket. Så er der prop på, det var der så ikke på den der, den kom jeg til at tale af. Men er der prop på flaskerne, så kig ind med den. Fest, det skal være hyggeligt. Det skal ikke være problematisk. Så alt på vinsiden, til dels også madsiden. Kom ind, vi hjælper med det. Du får nogle gode råd, forhåbentlig noget godt vin. Du kan bare sidde og nyde festen. Det er Supervin, det er sådan vi gør.